Jeg er 10, snart 11. Jeg er også 10 snart 11. Okay. Hvad er det, I laver i den her? I den her uge her, der syr vi tøj, og så laver vi noget af nogle gamle ting. Og så skal vi en tur på lossepladsen. Og så skal vi opsøge nogle film, opsøge nogle gamle skrald. Ja, det er egentlig det. Okay. Det er det en spændende uge, tror jeg. Ja, sådan, det ved jeg ikke. Ville I hellere have, det var noget andet, vi skulle lave? Ja. Nej, jeg synes, det er fint. Nej, vi skulle lave alt muligt sådan lokale og alt muligt. Ja. Må de selv vælge, hvad I vil lave? Ja. I de forskellige værksteder? Nej, i de forskellige værksteder, nej. Det måtte vi da. Det måtte vi da i den her. Nå ja, så i den her. Men jeg ved ikke lige de andre. Genbruger I noget derhjemme? Altså, jeg mener, ja, nogle gange. Altså, hvis der nu er rester eller mad, så kan man godt tage det til frokost. Okay. Genbruger du noget? Du genbruger tøj. Okay. Jeg genbruger også flasker og alt, synes jeg. Okay. Tak for interviewet.